og nødvendigt også aktivt at søge ind i stilhed og lukke af for lyde. På præstekontoret, der har faktisk både Michael og jeg indkøbt et par af den der slags høretelefoner, som aktivt dæmper for støj. Ikke fordi vi sådan generelt er støjende eller irriterende mennesker, nogen af os, men fordi det simpelthen bare kan være rart at lukke af for indtryk lige for en periode. Sidde i stilhed. Det er rart at have den på, og det er rart at være stille. Men det er faktisk også rart at kunne tage den af igen, når man skal. Og det med selv, at man kan vælge sin indtryk til igen. Og man bliver sådan lige lidt omtumlet, når man skal vende sig til normale lydniveauer igen, især hvis man lige har siddet med et par timer. Den her historie til i dag, den fik mig til at tænke, ikke bare på mine høretelefoner, hvor jeg selv kan få lov til sådan ligesom at vælge et midlertidigt lydfravær, men den fik mig også til at tænke på et endnu vildere stykke teknologi, som er blevet lavet, fordi det der med fravær af lyde, det kan være godt og nødvendigt i mange henseender, men det kan faktisk også blive lidt for meget af det gode. Flere steder i verden, blandt andet over på DTU, Danmarks Tekniske Universitet, som ligger over i Lyngby, så har man skabt nogle særligt lydabsorberende rum, som ligner de her rum ret meget. Og det er altså rum, som lige er lidt mere lydtætte, end bare at man sådan lige hjemme i hobbyrummet har smækket noget råguld og nogle æggebakker op på væggene. Det er sådan lige lidt mere omfattende, end det man selv kan gøre. Der er et sted, der hedder Orfield Laboratories, som ligger i Minneapolis i USA, og der har man konstrueret et rum, som er 99,99% lydabsorberende. 99,99, det er okay stille. Og faktisk er det mest stille sted i verden, ifølge Guinness verdensrekorder. Men inden at alle os forældre, som har småbørn og længes efter lidt stillhed, eller også bare som er introverte, jeg er dobbeltramt på det der, inden vi begynder at drømme os væk til et sted, hvor der absolut ingen lyde er, så skal man så bare lige vide, at der også følger en række advarsler med til sådan nogle rum. Fordi når man lukker alle lyde ude, så sker der noget lidt tankevækkende. Når man går ind i absolut stilhed i sådan et rum, men stadigvæk har evnen til at høre, så bliver man selv, altså ens egen krop, bliver til baggrundslyden. Er det ikke interessant? Der er ens ører, de tilpasser sig til rummet, sådan at man begynder at kunne høre det, som man aldrig nogensinde lægger mærke til i den virkelige verden. En af de danske testpersoner, hun beskriver, da hun sidder inde i rummet på DTU, at hun begyndte at kunne høre lyde fra sin krop, som hun virkelig aldrig nogensinde havde lagt mærke til før, og som hun virkelig ikke ønskede at høre. Når hun drejede nakken for eksempel, så lød der en knasen, som om at man krøllede en chipspose sammen. Det var sådan det, hun beskrev. Det har jeg hørt flere, der siger det, så den er god nok. Hun kunne høre blodet suse rundt i kroppen. Hun var meget bevidst om sit hjerte, der slog, om maven, der gurgler og rumler rigtig meget. Det føles fremmed, og det føles meget desorienterende. Til det lydløse rum, der er der simpelthen en øvre grænse for, hvor meget man kan holde til. Det er lige omkring 45 minutter, og man kan ligefrem begynde at hallucinere, hvis man er der for længe. Og hvis der også bliver slukket for lyset i rummet, så begynder panikangsten virkelig hurtigt at indfinde sig hos mennesker. Fordi så har man ikke fornemmelse for noget som helst. Hvad er pointen med det? Pointen er, at det er desorienterende at leve uden sine sanser. Og egentlig er det meget logisk, fordi man mangler noget. Og når vi bliver desorienteret, uanset i hvilken retning det er, så har vi brug for at blive guidet på plads igen. I det lydtætte kammer, så mister man orienteringen så meget i lydløshed, at man simpelthen ikke har sans for, hvor udgangen til rummet er, før døren den bliver åbnet for en. I livet, når vi mister vores sanser, både vores fysiske sanser og de åndelige sanser, så har vi brug for en, der kan komme og give os en orientering igen. Og det er det, der sker i teksten til i dag. Så det er både en fysisk helbredelse, men der hører også en åndelig helbredelse med til den fysiske helbredelse. Det skal vi lige prøve at kigge på. Hvis vi skal have sådan lidt et stringent overblik, eller lidt et overblik over, hvordan teksten til i dag den bliver sat op, så er Markus, som har skrevet evangeliet her, han er ret genial. Han er sådan virkelig koncis og stringent. Og i kapitlerne til det, som vi læser, eller i kapitlerne op til det, som vi læser til i dag, så beskriver han det, som foregår omkring Jesus, nærmest som sådan et helligt kaos af helbredelser, af stigende popularitet og stigende polarisering også imellem Jesus og de religiøse ledere. Og så ikke mindst bare en stigning i fuldstændig vanvittige ting, der foregår omkring Jesus.
Det er ting som de her, som man også har afbildet i kunsten. Dødeopvækkelser, dæmoner, som bliver drevet ud, naturmirakler, Jesus, der stiller stormen på søen. Det er Jesus, der bespiser tusindvis af mennesker, og det bliver simpelthen bare vildere og vildere. Og så kommer vi til kapitel 7, hvor vi læser fra i dag. I begyndelsen af det her kapitel, der tager skænderierne med de religiøse ledere til. Fordi for dem, så ser livet med Gud ud til primært at handle om et skel imellem rent og urent. Altså det her med, hvordan man holder sig religiøst i orden. Hvordan er det, man sikrer sig, at alle ritualerne, de bliver holdt i hævd. Men det kalder Jesus dem fuldstændig på og siger, at det er fuldstændig overfladisk af jer. Det er slet ikke alle de gerninger, der gør forskellen. Det, der gør forskellen, det er der, hvor hjertet det ligger. Er dit hjerte fokuseret på Gud, og det, som Gud ønsker for dig, tilbedelsen af ham? Eller ligger det i, at du skal vaske op på en bestemt måde? Og det skænderi, sammen med al den aktivitet, alle de helbredelser, alle de mennesker, alle de spørgsmål, alle de krav, alle de skænderier, det ser ud til at give en anledning til, at Jesus han faktisk trænger til en pause. Og det giver mening, fordi det hele har været ret intenst. Så Jesus han tager væk for at få stilhed og for at få ro. Og han tager faktisk langt væk. Han tager uden for landets grænser. Først tager han nordpå i et område over Galilea, den her lille kommune er det ikke, men det er sådan den lille region, hvor Jesus han kommer fra, som ligger helt oppe i nord. Der ligger der 2 ret store handelsbyer i Tyrus og Sidon. Det er nogle meget rige byer, det er nogle meget farverige byer, det er nogle meget kulturelt spraglede byer. Der er rigtig meget religiøsitet, ikke så meget jødedom. Og det, som Jesus han desværre må konstatere, det er, at hans pausetid den går lidt i vasken, fordi han vil ikke have, at der er nogen, der ved, at han er der, men det kan han ikke gøre noget ved. Rygtet om ham, det går som en steppebrand. Og det betyder, at han efter den her tur nordpå beslutter sig for at tage sydpå igen til et område, som ligger øst for Galilea, den her nordlige kommune, øst for den jødiske side af Genesaretsøen, det område, som vi kalder Dekapolis. Bogstaveligt talt så betyder det bare området, hvor der ligger 10 byer. Og det er der, vi er i dag. Og uanset hvor Jesus han kommer hen, så møder han mennesker, som trænger til hans hjælp. Han møder mennesker, der opsøger ham for at få hjælp. Jeg tror faktisk ikke, det her det handler om, at Jesus han bare havde fået nok af det hele i Israel, og så skal han bare se ud og komme væk fra Israel. Men jeg vil så stadigvæk sige, det er en lille smule påfaldende, at tingene de lige har handlet om noget, som er rent og urent, religiøst fnidder, i det folk, som Jesus han faktisk er sendt til. Og så sætter han virkelig handling i bag sin undervisning om rent og urent. Og så tager han ud til de steder, som rituelt set er meget, meget urene. Til de mennesker, som bliver betegnet som meget urene. Han møder dem, han snakker med dem, han helbreder dem, gør dem rene, fordi det er det, han vil. Og det er det, han ønsker, at det hele det skal ende med alligevel. Jesus han gør det, som han gør, uanset hvor han kommer hen, fordi Jesus han ønsker, at Guds rige, det rige, som han kommer med, det skal komme til at fylde det hele. Det her det er et spørgsmål om tid, før Guds rige bliver spredt ud over hele jorden, og Jesus han kan næsten ikke vente med at komme derud, så han tager sådan set forskud på glæderne i det her. Den historie, vi får til i dag, det er en virkelig skøn beretning om en mand uden for Israels grænser, som får genoprettet noget, han mangler, noget han har ønsket sig i rigtig lang tid, bare fordi han møder Jesus. Men det er ikke bare interessant at se, at Jesus han helbreder, fordi det er mindst lige så interessant at se, hvordan Jesus han gør det, hvordan han møder mennesker, hvordan han ser mennesker. Fordi det betyder også noget for, hvordan vi bliver mødt, og hvordan vi bliver helbredt. Når vi læser evangelierne, så får vi et billede af, at Jesus han ikke bare kommer med en pakkeløsning, som skal passe til alle, uanset livssituation, uanset deres historie, uanset deres kontekst. Jesus han gennemskuer situationer, han gennemskuer deres liv, og så møder han mennesker lige der, hvor de er. Prøv lige at se de her eksempler. Jeg har lige et par stykker. Johannes, han fortæller i sin beretning om Jesus, om en kvinde, som Jesus han møder ved en brønd. De får en samtale, de to. Det bør Jesus faktisk for det første ikke. Det er ret upassende. Men det er han ligeglad med.
Jesus han møder en kvinde, som har behov for at blive standset op i sit liv, og hun lever i synd. Hun lever på en måde, som er på vej til at føre hende fuldstændig ind i en blindgyde i sit liv. Og det påtaler Jesus også. Men han gør det ikke i offentlighed. Jesus han har sat mødet op, så at kvinden hun er væk fra de nysgerrige øjne. Hvorfor gør han det? Det gør han, fordi han ikke vil udskamme hende. Han går ikke efter at få hende ned med nakken. Han går efter at gøre hende fri fra hendes synd, og han går efter at genoprette hende. Kvinden hun er meget offentlig med det, hun er blevet afsløret i. Det er meget sjovt. Prøv at komme og se en mand, der har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Men det er hendes valg. Det er ikke Jesus, der gør det. Senere der fortæller Johannes om en kvinde, som bliver grebet i ægteskabsbrud. Hun bliver fuldstændig bogstaveligt talt taget på sengen. På vej til at blive udstillet, på vej til at blive afstraffet i offentlighed. Men Jesus han afvæbner den meget vrede dommerskare. Han får alle dem, som er ivrige efter at pege fingre, sendt væk på en ret smart måde. Så Jesus han tager offentligheden væk fra hende. Hvorfor gør han det? Fordi han ønsker, at hun skal omvende sig og følge efter ham og få et nyt liv. Men det kan først ske, når det kun er Jesus og hende, der står ansigt til ansigt. Uden at der står en vred folkeskare omkring hende. Uden at der er en fare for at blive stenet og dræbt. Det er der, Jesus han begynder at give hende en ny retning. Nu skal du gå hjem, og så skal du ikke synde mere. Men det sker først, da offentligheden den er pillet fuldstændig væk fra det. Eller hvad med ham her, Zacchaeus, ham der kravler op i træet for at få Jesus at se. Så Jesus han ser ham op i træet, men så inviterer han sig selv på middag hos ham. Sådan at hans omvendelse, sådan at Zacchaeus' omvendelse, den heller ikke behøver at ske foran en vred håb af mennesker. De fleste mennesker i folkeskaren, de er nemlig blevet, højst sandsynligt i hvert fald, blevet økonomisk udbyttet af Zacchaeus. Og Jesus han får øje på ham, og han standser op, og han tilbyder at spise sammen med ham. Alle tre ting, noget som de færreste mennesker, de vil gøre for Zacchaeus. Og det er med til at helbrede ham. Det er med til at gøre, at Zacchaeus han faktisk bliver set og begynder at omvende sig. Og så kommer vores historie om en døvstum mand fra Dekapolis. Egentlig så er Jesus bare taget tilbage til et område, som han har været i før. Han er et kendt ansigt i Dekapolis. Sidste gang han var der, så helbredte han også, og det er der åbenbart blevet fortalt om. Fordi nu kommer folk til ham. Vi får ikke at vide, hvem de folk de er. Der står bare, at det er folk, der kommer til ham. Og med sig, der har de en mand, som har mistet 2 af sine sanser. Det er ikke sikkert, at han nogensinde har haft det, men han har dem i hvert fald ikke nu. Det er et menneske, som er blevet dømt til at skulle leve meget desorienteret i verden. Han skal føres, han skal guides, han skal hjælpes. Han er afskåret fra at kunne kommunikere fyldestgørende, fra at kunne forstå, fra at kunne arbejde. Og Jesus han møder ham lige præcis der, hvor han er. Og det er virkelig en smuk historie, fordi Jesus han gennemskuer alt det her overvældende, som sker for manden. Måske de her folk, der kommer med ham, de har signaleret til ham, hvad de har tænkt sig at gøre, men det er ikke sikkert. Måske de ikke har tænkt, at de lige kunne nå det. Det er sandsynligt, at ham her manden, han bare er blevet hævet med, og at han ikke ved, hvad der skal foregå. Jeg tror, han føler sig overvældet, og jeg tror, han føler sig forvirret omkring hele situationen. Og det ser Jesus. Og så hiver han ham til side. Han hiver ham væk fra alle de andre. Væk fra alt kaoset. Væk fra en forventningsfuld skare, som venter på en tryllekunst. Hvorfor gør han det? Måske fordi det er det, manden han trænger til. Ro og fred omkring sig. Væk fra larm. Han kan ikke høre larmen endnu, men det skal han nok komme til. Og Jesus han ved, at det kommer han til lige om lidt. Og han ved også, at det kommer til at blive overvældende for ham. Og det skal det ikke være. Og så kommer helbredelsen. Det er en meget fysisk helbredelse. Han rører, han spytter, han prikker. Havde han brug for at gøre de ting for at kunne lave sin helbredelse? Tydeligvis ikke. Han har lige helbredt en dæmon besat på lang afstand. Det er den historie, der kommer lige før den her.
Han går ikke engang hen til den dæmonbesatte. Han siger bare, nu er hun fri. Så hvorfor laver Jesus sådan en fysisk, næsten troldmandsagtig helbredelse her? Måske bare fordi det er det manden, han har brug for. Jesus, han laver tegnsprog. Nu gør jeg det her, jeg gør det her, jeg gør det her. Så beder jeg til Gud. Så siger jeg noget, og så bliver du rask. Luk dig op. Ephata. Det er et første stemme, manden han hører, måske nogensinde, det er Jesus stemme. Og når Jesus han siger noget, så bliver det sådan. Fordi han er det ord, Gud han skabt med helt fra begyndelsen. Det er et fuldstændig fantastisk møde, de her to har. Fordi en ting er helbredelsen, men noget andet det er, hvordan helbredelsen den kommer. Jesus han er så respektfuld. Han er så interesseret i mandens følelser. Fordi det her det ikke bare handler om en fysisk helbredelse, som manden han trænger til. Han kommer til også at komme ind i fællesskabet igen. Han trænger til at få et helt liv sammen med Jesus, sammen med sit fællesskab. Hvis ikke du har mødt Jesus endnu, hvis du sidder her som søgende, eller som nysgerrig, eller som en, der bare er blevet slæbt med, velkommen. Det er godt, du er her. Til dig vil jeg sige, at når Jesus han kommer og præsenterer sig for dig, så er det her, du kan forvente. Et kærligt blik på dig, og en forståelse for den situation, du er i. For det liv, du har levet. For de valg, du har truffet. Prøv at høre, hvad Jesus han har at sige til dig. Og til dig, der betragter dig selv som kristen, hvis du allerede vandrer med Jesus, prøv lige at tænke historierne fra dit liv igennem, hvordan du bliver mødt af Jesus. Når du er blevet standset op i dit liv. Når du er blevet set. Bliver du mødt af en Gud, som havde lyst til at pege fingre af dig? Som havde lyst til at grine af dig, som havde lyst til at dømme dig? Eller bliver du mødt af ham, som mere end nogen andre forstod dig og havde blik lige præcis for dig? Så jeg vil gerne have, at vi prøver at aktualisere og genkalde det her i vores liv. Fordi virkeligheden er, at vi bare tit bliver både døve og stumme for det, der sker omkring os. Og det er ikke altid, at de klare sanser, som vi fik på vores liv, på Gud, igennem et møde med ham, uanset om det var i dåben, eller om det var en af de andre gange, Jesus han møder os, eller Gud møder os. Det er ikke altid, at de sanser bliver ved med at være lige skarpe. Hvis vi har ører at høre med, hvis vi har ører, der kan høre Guds ord, så skal vi forvente, at djævlen forsøger at ramme vores hørelse. Hvis vi har munde at tale med, som kan bekende, så angriber han det. I sidste uge, der handlede det om, hvad vi ikke kunne se. De blinde vinkler, vi kommer til at få på vores egen tilstand. I dag, det handler det om at blive bevidst om, at vi bliver både døve og stumme. Enten fordi vi selv sænker os ned i en tilstand, som gør os ude af stand til at høre noget, ude af stand til at sige noget, eller fordi vi går med på en falsk historie, som bliver fortalt til os. Hvordan foregår det? Et par eksempler bare lige. Hvad er det, der sker, når vi bliver døve på den historie, som egentlig er sand omkring os? I kirken, der prædiker vi Guds sande historie om os. Historien om betingelsesløs kærlighed, betingelsesløs værdi, betingelsesløs sikker forankret identitet i Gud. Guds børn først og fremmest. Og alligevel, så kommer vi til at gå med på en anden historie igen og igen og igen. Vi kommer til at leve vores liv på en måde, hvor vi sætter spørgsmålstegn ved det, der faktisk er virkeligt. Ved Guds virkelighed. Vi bliver døve for at høre, at vi har værdi. Vi kan ikke altid tro på, at vi har værdi. Vi får forvrængede selvbilleder, fordi verden skaber forvrængede billeder af, hvem vi er som mennesker. Vi kan også blive døve for den verden, vi har omkring os, den verden, vi lever i. Enten fordi vi tænker, at verden den er farlig, at verden den er gået at lave, der er ikke noget håb for verden. Og så bliver vi
døve for den virkelighed, som Gud han gerne vil præsentere os for. Det kan også være, at vi bliver stumme, fordi vi mister mod til at sige noget ind i verden. Måske kommer vi til at overhøre Jesus, der siger, at han er verdens lys. At Gud han deklarerer, at Gud elskede verden så meget, at han gav sin søn til den. At Jesus siger, at han har overvundet verden. At han er død for verdens skyld. At han er det håb, der holder. Det kan også være, at vi bliver døve for, hvem Gud han faktisk er. At vi kommer til at overhøre, hvad det er, han faktisk ønsker for os. Fordi vi kan godt gå med på historien om en mistroisk, eller mistænksom, eller overvågende, eller lunefuld Gud, som vi ikke kan regne med. En historie om en fraværende Gud, sådan som verden gerne vil fortælle os det. Og så bliver vi døve for den rigtige historie. Vi bliver døve for historien om den Gud, der allerede er kommet til os. Fordi han ønsker at frelse os, fordi han ønsker at genoprette os, fordi han ønsker at være i en levende relation med os. Og det kan være, at vi er døve på helt andre måder. Der er et væld af ting, som vi kommer til at overhøre, fordi vi er komplicerede, fordi vi har historier, fordi vi har levet vores liv med hinanden, fordi vi er farvet af forskellige ting. Gode ting, dårlige ting. Ting fra Gud, som vi skal se mere tydelige, og syndige ting, som vi skal væk fra. Vi er farvet af det hele. Men Jesus han kommer til os præcis, hvor vi er, og vi skal forvente, at han kommer med præcis lige så meget fingerspidsfornemmelse, med præcis lige så meget respekt og forståelse, som han kommer til den døvstumme mand med. Fordi det kan godt være overvældende lige pludselig at begynde at kunne høre noget, eller sige noget, efter ikke at have kunnet det. Jesus han har ikke noget ønske om at overmande os, eller overvælde os, eller udstille os. Jesus han har et ønske om at gøre os hørende og talende, så vi kan høre, hvad han siger. Så vi kan tale med ham og om ham. Og den rejse, den er individuel. Det er din rejse med Gud. Men uanset hvem du er, hvor du er, så ønsker Jesus at komme med genoprettelse til dig. Den døvstumme mand, han bliver kaldt tilbage til sine sanser. Han begynder at være i stand til at kunne sanse verden igen. Være fuldt ud til stede i verden igen. Og hvad er det, der sker, når du bliver bragt ind i en relation med Jesus? Det er, at du bliver vakt til live. Når du bliver døbt til at tilhøre Guds rige, så bliver du bragt ind i virkeligheden. Og den virkelighed, den skal vi blive ved med at leve i. Det er det, der sker, når du kommer i kontakt med Jesus. Du bliver sansende igen. På dig selv, på din omverden, på Gud. Og jeg ved godt, at det er udfordrende. Noget af det udfordrende ved en tekst som den her, det er, at det ikke altid sker i det tempo, som vi kunne ønske os, eller på den måde, vi kunne ønske os det. Når vi hører historier om helbredelser, så er der bare også nogle af os, der står i den virkelighed, at helbredelsen ikke altid kommer, sådan som vi kunne drømme om den. Uanset om den er fysisk eller åndelig. Og måske begge dele. Og så bliver en tekst som den her rigtig udfordrende at lytte til. Hvis du går med den her frustration, så opsøg en kristen bror eller en søster. Opsøg en præst, opsøg en sjælesørger. Der er noget at sige, men det der er at sige, skal ikke altid siges fra prædikestolen. Hvis du sidder herinde og er overvældet af den her følelse, så tror jeg måske bare, at jeg skal holde et håb også. Holde et håb op for dig. Måske også en svær virkelighed op for dig. Det svære i det her er, at Jesus han går hen der, hvor han vil. Han kommer hen, når han vil. Og han kommer ikke altid, når du synes, at du har mest brug for det. Gud han kommer, når han vil. Men håbet det er, at han kommer på et tidspunkt. Bliv ved med at bede om det, du vil, fordi håbet det er tændt. Hvorfor ved jeg det her? Hvorfor er det, vi skal stole på det her? Hvorfor er det, vi skal gå tilbage til vores forskellige virkeligheder og til vores hverdag lige om lidt og være med i historien om en Gud, som ønsker at bringe os tilbage til vores sanser? Også når vi måske selv oplever det modsatte. Hvorfor er det her stadigvæk en mere troværdig og efterfølgelsesværdig historie end alle de historier, vi hører alle mulige andre steder fra? Det er det, fordi med til håbet om genoprettelsen, med til det, der sker med manden, det, der sker med os i vores møder med Jesus, der kommer der også en historie om, at det her det ikke er omkostningsfrit. Det koster noget at bringe genoprettelse. Det koster noget at bringe helbredelse. Det koster noget at bringe frelse. Men den største omkostning, den kommer ikke til at ligge hos mennesker. Den kommer til at ligge hos Gud.
Lige før manden bliver helbredt, der sukker Jesus dybt, når han kigger op mod himlen. Hvorfor gør han det? Det er fordi, han ved, at det han skal gøre, det kommer til at koste ham hans liv. Esajas, han skriver det på den måde. De blindes øjne bliver åbnet, de døves ører lukkes op. Den halte springer som hjorten. Den stummes tunge bryder ud i jublen. Jesus, han ved, at det, som profeterne har sagt om ham, det kommer til at koste. Det kommer til at føre ham til korset. Jesus, han er ikke bare Guds tjener. Han er Guds lidende tjener. Det kommer til at koste Gud at bringe helbredelse og genoprettelse og frelse. Og han gør det alligevel. Ikke modvilligt, ikke med bitterhed. Glædeligt, fordi han elsker os. Og det betyder, at den lidelse, vi kommer til at bære i vores sygdom, i vores blindhed og i vores sansetab, fysiske og mentale, de kommer ikke til at vare for evigt. Gud, han er her, og han ønsker at gøre os seende. Han ønsker at gøre os hørende og talende og leende og dansende. Luk dig op for det, han gerne vil fortælle dig. Kom og hør ham. Lad os bede sammen. Jesus, tak fordi du ønsker at rejse os op, uanset hvordan vi er faldet. Tak fordi du møder os præcis, hvor vi er. Tak fordi du ikke går efter at udstille os. Tak fordi du ikke går efter at udskamme os. Tak fordi du går efter at bringe os tilbage til livet. Til nyt liv, til liv sammen med dig. Jesus, luk vores øjne og vores ører og vores munde og vores hjerter op for dig. Kom du med det nye liv.